Så er vi nået til ugens fif, og i dag handler det om Chrome-browseren. Det er sådan, at det er muligt for os nu at bestemme en lille bitte smule om, hvad for nogle funktionaliteter den skal have på alle på Gundsleholm. Hvis så fremt man er logget ind heroppe. I kan se, at jeg er logget ind på Chrome-browseren med min EA Gundsleholm. Så snart man er det som elev og lærer, eller hvem man nu engang er, der har en Gundsleholm mail, så får man de her ikoner. Det her ikon her, det betyder Classroom, og der kan man så gå ind og se alle sine Classrooms, og herfra give opgaver i forhold til, hvis man er et sted på internettet, som man godt kunne tænke sig, at eleverne fik som opgave. Der er 3 muligheder. Jeg kan oprette en meddelelse, oprette en opgave, eller at jeg kan sende til eleverne. Og det her sendt til elever, det betyder, at hvis eleverne har åbnet deres Chrome-browser, og eventuelt sidder og spiller Tetris, eller Facebook, eller et eller andet lækkert, som man kan bruge undervisningstiden til, så kan man som underviser nu trykke på send, og den sender så altså den hjemmeside til de Chrome-browser, som er i ens Classroom. Så eleverne vil så opleve, at deres browser popper op med den hjemmeside, man nu engang er på. Det er en artikel, eller en video, eller hvad det nu er. Det kan være ligegyldigt. Det kunne også være Tetris. Yes. Det var Classroom. Det er sådan en lille lækkerhedsknap. Så den næste, det er et cast-ikon. Og det betyder bare, at der vil optræde nogle Chromecasts her på den liste, hvor man så kan kaste sit indhold på skærmen op til projektoren. Det mere om det senere, når vi får nogle flere Chromecasts sat op. Yes, så den sidste, det er, at her der har vi lagt nogle bogmærker for Gundsleholm. Og indtil videre der er det kun dansk Gyldendal eller engelsk Gyldendal, der ligger. Hvis man ønsker flere fælles bogmærker, så kan man bare skrive til mig eller sige til mig, så skal jeg nok lægge dem ind. Hvis man ikke kan se den linje her, bogmærkelinjen, så trykker man lige på de 3 knapper eller 3 streger herover og går ned til bogmærker selvfølgelig og trykker på den her vis bogmærkelinjen. Jo, sådan det. God weekend.